Hallo og velkommen til en ny video her på kanalen. Som I kan se, har vi fået en gammel gæst med igen. Nemlig Tøje. Uden julemandskostyme den her gang. Desværre. God, yeah. Desværre. Ej, jeg har det bedre uden. Ja, jeg har jeg også. Det har jeg sådan set også. Jeg synes, det var nice at se Oliver sidst, da vi trænede ben. Og i dag, der skal vi så træne på. Der er ikke så meget med i det, udover at vi skal vibe og have det nice. Mose hinanden. God rig og nul. Ja, præcis. Så skal vi bare frem med bussen. Let's go. Let's go. Så må vi se, hvad sådan noget fake natty shit det kan. Der går rygter om, at Oliver og jeg, vi tager krudt i krogene, og vi snyder igennem vores dopingtest. Let's go! Nej, ikke mere. Den dø. Den er færdig. Ej, hvad skal vi have fat i? Eller vi skal have fat i de der straps i stedet. Det er nogen, jeg fik af Carina. Ja, er de bedre end de der, du har haft i 12 år? Jo. That's the goal. Mr. Chest himself. Hvis man kunne. Okay. It's a shelf. It's a shelf. Har du købt den i IKEA eller i Elva? Man skulle have troet det. Og veins er også begyndt at titte igennem. Jeg er low calorie der, mand. Jeg er low battery. Jeg har 2500 kalorier, så der er bare no tryk på mig. Det kommer der, det kommer der. Nej, ikke mere. Den er rigtig god. Jeg ved lige snart, at jeg begynder sådan der at ligge sådan her i herovre. Nej, det er slut. Vi skal lige have noget mere på. Jeg tænker bare 2 tiger, ikke? Og så bare alle sammen. Hvad er du nede på i vægt? Jeg var nede og dykke på 92. Jeg tænker, lige tidligt nok på 92 kilo. Hvad skulle du være inde på? Jeg vil gerne slutte min prep på 86 her mod DM. Ja. Og så lige bruge DM til at banke det værste rådsdag. Jeg håber at vinde. Det er planen at vinde der. Målet. Venner, målet. Ikke håber. Målet, det er VM. Tror noget, vi gør i kirke. Træt af det der, men man skal være mod alle mulige andre, og folk ved, hvor man er. Det er faktisk det ved at være det. Fucking, jeg er fucking træt af, at folk snakker i kroner. Men er det ikke ude for DK? Nej, det er netop det. Der er ikke noget problem ude for Danmark. Nej, det er det. Og der kan jeg synes, at få en reel bedømmelse af, hvad folk er. Det bliver ikke sådan noget lort med, at det bliver noget personligt, personligt mod andre. Sådan der. Det er bare at sige for. Det er sådan at jeg er træt af, at det skal være sådan en popularitetskonkurrence. Hvor det er sådan de to klubber på hinanden nærmest, ikke? Ja. Jeg er meget anti alt det der. Ja, apropos at det er jo naturligt forbund og ja, alle deres samarbejdspartnere, så det er ikke noget jeg blander mig særlig meget i. Jeg er ikke nogen særlig stor interesse i en del af det, så det bliver rigtig hurtigt mig mod dem. Og lige snart jeg kommer ud for landets grænser, der ikke er den der mig mod dem ting. Det glæder mig til at opleve, for jeg vil bare gerne konkurrere. Jeg synes, jeg vil bare gerne, jeg kunne godt tænke mig, det bare var mig. Det er lige hvem det er. Jeg vil godt tænke mig, det bare var mig mod mig, så det glæder mig til at prøve. Hvor meget mit tøj, det begynder at vokse. Den har danset stramt for et par måneder siden. Det begynder at sidde løsere og løsere. Ja. Så er vi klar, venner. Min ben og min røv. Der sidder ting stadig ikke, som det plejer. Det er kun mit bælte der, så jeg har gået 2 huller ind i mit bælte. Ja, så sådan overall, ikke? Jo, men så min røv, den er bare ikke skrumpet rigtigt. Den er bare... Din ben skrumper jo ikke. Nej, det er fucked up. Men det er også de form, der er med til tiden, og det er jo minimalt. Altså, der er bare flere streger i. Ja. Please.
egentlig ikke selv været med. Nye tider. Jeg sad bare grunde og prøvede at holde igen. Og så jeg skulle sige, kan jeg faktisk trække i med en egen kage? Det var super. Så er det bare slut. Så er det bare færdigt. Jeg ved ikke engang, hvad øvelsen hedder. Vi skal bare... Det er det titty touch. Op og rør, ned igen. Bare nogle store lats. Kom nu. Nice. Kom nu. Yep. Der er ikke mere. Hey. Hey. Fuck, man. 96 skal du klippe dig bare i løftet. Nå, sidste rygøvelse, inverted rows, som I kan se, faktisk en semi-hård øvelse, især hvis man ikke er vant til det. Ja, yes, jeg skal selvfølgelig huske at sige, at det larmer i helvede til. Men kunne du tænke dig at høre mere omkring sådan et forløb hos mig? Og tænke dig mig som din coach, klinisk diætist, kandidat i idræt, styr på lorten. Hop ind forbi min hjemmeside, www.fitness.dk, og lad os tage en snak. Det koster ikke noget pænt snak. Jeg glæder mig til at snakke med dig, hvordan jeg hjælper dig. Lad os sætte bedste. Igen. Lad os sætte bedst på. Træk dem. Den er dø. Nice. Det er olympialægge, altså. Det er helt sygt. Vi er næsten færdige med at træne for nu. Har du gjort det nu, så selvfølgelig at like og subscribe til kanalen her. Har det været nice at se en træning mere sammen med Oliver? Gå ned og kommenter det. Bare gå ned og kommenter. Whatever. Skal vi lave mere content med Oliver? Også ned i kommentarerne. Du selvfølgelig tjekker mod ind på Instagram og så videre. Og hvis ikke så meget andet, tjek bare. Vi ses i næste video. En helt anden ting. Altså, tror I på, at Oliver han er natty? Tror I, han er natty? Fordi vi går lidt og pynser på noget, måske næste år. Men jeg må ikke sige for meget, der lovede ham. Må jeg selv give dig til resten, ikke? Ja. Skal vi se, om der er efterspørgsel, jo? Han kommer til at vinde. Sådan er det. Tak for træning, bro. Altid fornøjelse.